en weekendtur ud fra Chiang Mai af, hvor vi er kørt nordpå og forbi Mae Rem, længere op forbi Chang Dao, og så på vej mod nationalparken, som hedder Doi An Korn. Som I kan se, så er det utroligt smukt natur heroppe i bjergene, og vi kører forbi den ene bjergstamme og etniske gruppe efter den anden. Når man kommer herop, så vi kører på grænsen til Burma, og det er virkelig en spændende oplevelse. Det er blevet en søndag morgen heroppe i Doi An Korn, ca. 1300 meters højde, og vi har sovet hele natten uden aircondition, da det ikke var nødvendigt. Heller ingen blæser på rummet. Det har simpelthen været omkring de her 16-17 grader i nat, så det har været lige tilpas. Klokken er 8:30 søndag morgen, og herovre til venstre, der har I selve nationalparken her i Doi An Korn, hvor vi skal ind og besøge nu her. Så er vi kommet indenfor i Doi An Korn Nationalpark, og selve projektet herinde er det førende af kongenes projekter, når det handler om blomster og frugtudvikling. Vi er i øjeblikket oppe i 1300 meters højde, og når vi er fremme i december-januar, lige nu her så er det juni, men i december-januar, ja, så kan det blive helt ned til 0 grader heroppe. Og højsæsonen er også november til marts. Vi har haft her i nat, har vi haft 17 grader, og vi har nu her klokken 9:30, har vi 21 grader heroppe. Så det er en tilpas temperatur i forhold til nede i Chiang Mai, hvor der sådan en dag som i dag her er små 40 grader.